tynde linjer med tal på isobar, altså linjer gennem steder med samme lufttryk. Det normale tryk er 113 hektopascal, så de steder, der afviger, er der enten høj- eller lavtryk. De blå H'er angiver et højtryk, altså et område, hvor trykket er højere end i de omkringliggende omgivelser. Et termisk højtryk bliver dannet ved, at det nedre luftlag bliver kølet ned. Så luften trækker sig sammen, bliver tungere og synker ned. Og derved opstår der et lavtryk i de højere luftlag over det afkølede område. Der kommer flere luftmolekyler ind i luftsøjlen, og derved dannes et termisk højtryk. Det vi kan se her er, hvordan fugtigheden er i Danmark. I Jylland er fugtigheden på omkring 60%, mens at den på Sjælland er op omkring de 80-90%. Når fugtigheden når 100%, vil det begynde at regne. Linjerne med lettere trekanter og buler er okklusioner. Det dannes ofte i slutfasen af et lavtryksudvikling. Når koldfronten, der bevæger sig hurtigere end varmefronten, indhenter denne og fortrænger den varme luft, der tidligere befandt sig mellem de to fronter til de højere luftlag. Som vi kan se her, er der ikke en okkluderet front over Danmark, da der i øjeblikket er et højtryk. Det som vi ser her er vejret for mandag den 21. september. Vi ligger pt. I et højtryk, hvilket gør, at vi kan fornemme den dejlige sensommervarme. Vejret ser fint ud indtil eftermiddagen, hvor byer fra vestaf vil trække sig ind over Danmark. Lavtrykket fra vestaf vil gøre, at vi kommer til at opleve nedbør i nogle dele af Danmark efter kl. 21. Dette er så, hvad der sker, når der er et lavtryk. Ved et lavtryk bliver luften opvarmet, og derfor stiger den til vejrs. Dette gør, at der kommer et overtal af molekyler, når de bevæger sig ud af søjlen, hvilket skaber et højtryk. På grund af højtrykket bevæger luften sig ud til siderne, da der er færre molekyler på det lige der. Luften bliver nedkølet efter det har bevæget sig ud af siderne i toppen af højtrykket, hvilket gør, at molekylerne falder til bunds, hvor der så bliver dannet et højtryk. Dette kort viser sig luftfugtigheden i Danmark for mandag den 21. september. Her vil luftfugtigheden være højest i Jylland, hvor den vil ligge mellem 90 til 95%, hvor der på Sjælland vil være omkring de 80-90. Det er helt anderledes end dagen forinden, altså søndag, hvor det var omvendt. Det er en dannelse af en cyklon, hvor vi har delt op i sådan nogenlunde 4 steps. Først starter vi med, at kold og varm luft, de blæser i modsat retning, som man kan se her, og det danner polarfronten. Og på grund af, at de blæser i modsat retning, det er på grund af, at på den nordlige halvkugle bliver luften på grund af Coriolis-effekten afbøjet mod højre. Derved strømmer den bortstrømmende luft rundt om højtrykket i udadretning og omkring lavtrykket i den modsatte retning. Så det man kan se ved, at lavtrykket blæser mod venstre og højtrykket mod højre. Det er en forstyrrelsesimpuls, der sætter det hele i gang. Den kolde og den varme luft begynder at danne en hvirvel. Den varme luft strømmer mod nordvest, og den kolde mod sydøst. Der danner sig en koldfront og en varmefront. Den varme luft begynder at glide op over. Det skal vi sige nu. Dette er anden del af dannelsen af en cyklon, her hvor vi har koldfronten og varmefronten. Der er kold luft op over her, og der er varm luft herinde. Og lavtrykket er nu ved at være klart defineret, og der dannes nu skyer langs fronterne, og det begynder at regne. Først så er det, at hvad nu det hedder her, så passerer koldfronten hurtigt ved den varme, og det vil så give en kortvarig og kraftig byge herned, som man kan se hernede, kommer der til at være regn her. Sådan en lille bitte område. Men herover, hvor at den varme luft sådan stiger op over den kolde, men det er ikke særlig sådan høj stigning, sker der, at der kommer regn over et større areal. Okay. Det er den tredje del af dannelsen af en cyklon. Her har vi koldfronten og varmefronten. Det der så sker nu, det er, at koldfronten begynder at indhente varmefronten, fordi at koldfronten er hurtigere. Koldfronten er hurtigere på grund af, at den indeholder færre luftmolekyler, end varmefronten gør.
Det, der så sker, når koldfronten har indhentet varmefronten, er, at der kommer en okkluderet front. Og det kaldes en okklusion. Okkluderet front vises normalt som lilla, men vi har ikke nogen lilla tus. Så, ja. Og når der kommer en okkluderet front, så er det, der begynder, så bliver den varme luft løftet op, og der bliver dannet nedbør omkring den okkluderede front. Efter det er sket, så er cyklonen over,